Hej, mit navn er Christine Schmidt Usterud. Jeg er advokat hos Retterrådet i København, hvor jeg blandt andet beskæftiger mig med socialret. Socialret er et bredt og kompliceret område, som både vedrører støtte til folk med handicap, men også vedrører hele beskæftigelsesområdet, hvis man ikke kan forsørge sig selv. Socialområdet er et meget kompliceret område. På handicapområdet har Socialministeriet netop offentliggjort et Danmarkskort over de afgørelser, som kommunerne får ændret hos Ankestyrelsen. Det kan enten være, at Ankestyrelsen ændrer afgørelsen helt eller må hjemvise sagen, fordi kommunen ikke har oplyst sagen tilstrækkeligt. På børnehandicapområdet drejer det sig om knap 50% af sagerne, hvor Ankestyrelsen enten ændrer eller hjemviser afgørelserne. På voksenhandicapområdet drejer det sig om knap en tredjedel. Hvis vi skal starte med muligheden for støtte på børnehandicapområdet, så har man som forældre til et handicappet barn måske mulighed for ret til tabt arbejdsfortjeneste, til dækning af nødvendige merudgifter. Det kan også være, at man har ret til noget aflastning. Der er også mulighed for på voksenhandicapområdet at få en række støtteforanstaltninger. Det kan være, at man har ret til hjemmehjælp. Man kan måske have ret til noget bostøtte til at sørge for, at man kan bo derhjemme. Hvis man ikke kan bo for sig selv, så kan man have ret til at få et midlertidigt botilbud efter servicelovens paragraf 107 og i sidste ende et varigt botilbud efter servicelovens paragraf 108. Herudover kan man have ret, det er sådan set både som forældre til et handicappet barn og som voksen handicappet, til at få støtte til en bil, hvis man opfylder betingelserne i loven for det. Som jeg nævnte indledningsvis, så dækker socialretten jo også det beskæftigelsesrettede område, altså der, hvor man ikke kan forsørge sig selv. Hvis man for eksempel arbejder og bliver syg, så man i en længere periode ikke kan komme på arbejde, så vil man typisk have ret til sygedagpenge. Hvis man ikke kan komme tilbage på sit arbejde efter sin sygdom, eller man ikke kan blive helt rask, så vil man blive sendt i et jobafklaringsforløb eller et ressourceforløb med henblik på, at man kan komme tilbage på arbejdsmarkedet. Hvis det ikke mod forventning skulle lykkes, så kan der være mulighed for, at man er berettiget til et fleksjob eller i sidste ende førtidspension. Hvis du har problemer enten inden for handicapområdet med at få den støtte, du mener, du har ret til i familien, eller på beskæftigelsesområdet i forhold til at blive afklaret for at kunne komme tilbage på arbejdsmarkedet eller få fleksjob eller førtidspension, er du velkommen til at kontakte en retterrådsadvokat for at få hjælp.